til ned. Hej og velkommen til den her Minecraft video. Vi spiller endnu en Master Builders. Ja, vi kunne ikke rigtig komme til at gå med, og så er det jo også blevet sjovt. What the fuck, jeg kom ud, når jeg siger, når vi starter. Okay, Hvad fuck skal vi bygge? Det er så lige det. Bare rolig, jeg vinder for første gang. Nej. Okay, vi skal bygge food. Jeg tror bare, jeg ved fandme ikke, Hvad fuck skal man lige bygge? bygger en hotdog. Jeg bygger en pizza. Jeg ved fandme ikke, hvad jeg skal bygge. Eller en burger, eller... Jeg En dudum! Jeg er allerede død i, hvad fanden jeg skal bygge. Jeg bygger en dudum. Jeg ved ikke, hvad jeg skal bruge som det der rundt om de burgeren. Nej, hotdoggen, hvad fanden skal jeg bruge der? Sand. Hvad fanden? Kebab. Altså, Jeg bliver aldrig færdig med den her. Jeg ved ikke, hvad jeg skal bruge til at lave. Fucking typisk. Ja, vi tager det gule ud, det bliver lækkert. en kæmpe stor dudum. Ej, jeg gider fucking ikke lave det. Jeg tror, min kommer første gang. Hvad fuck skal man lige bygge? Det ved jeg ikke. Mad, det kan være alt muligt pis. Ja, nu har jeg brugt et minut på at tænke på, hvad jeg skal bygge. Ja, det har jeg også. Ej, fuck den bliver dårlig. Det gør min. Jeg bygger en pizza. Fuck det. Okay. Snudt op. Ja. Hvad er det så? Hold kæft. Ja, men jeg må nødt til det. Hvorfor fanden du nødt til det? Hvad er det så? Jeg har sådan en fristelse til at spørge dig selv til alle hele tiden. De synes alle sammen, det er pisse belastende. Især Fnaski. Han er også selv belastende. Ej, kæft, det bliver grimt. Ja, for helvede, ligesom det. Okay, det står jeg. Skal altid lave Okay, den her pizza, den bliver fed. 3 minutter. Fuck. Jeg laver bare en bøf. Hvis jeg ikke. Jeg får helt sikkert failure, og så står der... Ej, vi stemmer jo everything. Ja, vi stemmer everything is open til. Der kommer til at stå shit, når vi kommer sammen. Og der er altid... Men helt seriøst, det der lavet lort. Skal vi prøve at se. Hvad var det, Lex? Det er jo ikke en bøf. Det er bare en hundelort. Kan du hundelort. ikke restart sin øje eller sådan noget? Bare en hundelort. Jeg ved ikke. Hvad kan jeg sgu da godt spise... Jeg husker at skynde mig. Min pizza, den bliver skills. Jeg synes altid, min den er først. Ja. Sådan der. Look at that hotdog, drenge. Prøv at se den. Er den ikke vild? Snippet. Det skal den ikke flot. Jo, det er også det. Hvad er din wonderful? Jeg kan ikke nå endnu. Jeg kan nå ingenting mere. Og jeg er ikke god til det her speedbuild. Jeg tror bare, jeg kan nok til, hvordan det her skal blive. Du kan lave en mere ting. Sådan en lille ting. Ej, prøv at se min hotdog. Ej, vi ser meget godt. Skal den tak lidt ud? Prøv at se min... Hvad er græmmen? Hvad fanden? Okay, de er rigtig gode. Min, den er fucking Fuck, ren. den lugter jo sådan skidt. What the fuck? Min den er virkelig lækkert. Okay, den ser nok også lidt federe ud i min texture-pack. Prøv det, drenge. Det er jo yellow uden det der. Altså. Jeg bruger gule. Så skal I se min. Det Det er margarita, eller hvad? Ej, der skal pepperoni på. Nå, jeg ved ikke. Ej, okay, det kan du godt nå. Jeg er færdig. Ej, hvis din vinder, ikke? Jeg tuder. Nå, men så skal du til at tude. Min, den har fortjent at vinde første gang. Efter du blev bandet, så vi har begge røget ud. Ja, der havde du helt klart vundet. Sådan der, det er fedt det her. Ja. Og så, hvad skal vi ellers have på? Noget hvidløg, der ligger sådan rundt omkring. Okay, det skal vi ikke. Nå, lidt oregano. Sådan der.
Sådan der. Så er den rigtig fed. Den er mega fed. Nu skal jeg sgu lægge med organer. Jeg skal lige have en baggård. Jeg skal have diamond. Ej, græs. Sådan. Jeg er ikke færdig. Se om det er min først. Ja, det er det. Altid. Everything is awesome. En hot dog. Oh snap. Hot dog. Jeg er ikke failure. The fuck? Hvad er det for noget lort? Altså, hvad er det? My eyes are bleeding. Det er jo bare en firkant. Hvad skal det først et æble? Jeg spørger dig selv. Okay, den skal Ja, hvordan kunne han ikke nå at lave mere end det der? Han fik lavet En en... 9 gange 9 gange... Eller nej, 3 gange 3 gange 3. Det er clown. Det er min. Everything is awesome. Okay, jeg giver mig en ja. Puh. Jeg vil selv holde højere op end mig og Snoop Dogg, det gør jeg rædder. Jeg når ikke blive færdig. Hvad er det her? Hvad fuck? Den får bare eyes og bleeding. Det er ikke noget med mad at gøre. Den får med. Det kan godt være... Jeg tror, han skulle til at lave en båd eller sådan noget. Nå ja. Failure. Der har været 4 og 2 af dem har været failure. Så er der McDonald's. Den er fed. Ja, din. Nej. Den får good. Jeg giver den good. Ja, det er så okay. Jeg ved det. Kan du ikke se? Se den der klamme hotdog. Hvad så? Prøv at se burgeren og det der. Det skulle da godt lavet med dig. Og pomfritterne. Det skulle da godt lavet med dig ketchup. Der er blevet fedt. Er det din? Det er min. Everything is awesome. Okay, den er fed. Den vinder sikkert. Pizza. Jeg ved ikke, vi skal have pizza. Lol. Ej, fejl. Den er fed. Det havde jeg ikke. Den får... It's okay. Good. Så er der også noget vand, altså. Spejlæggene, det er godt nok bygget i vand og sådan noget. Hvad skal vi forestille? Et glas vand, tror jeg. Godt nok virkelig bælet. Han, der har lavet den, skrev også. Et stort spejl. Jeg er ikke engang færdig. Den får med. Med... Hvad fanden er klokken? Hvad blev 1? Okay. Og så er vi noget... Bøfagtigt, eller hvad? Er det ikke en kylling eller sådan noget? Jo, det tror jeg. Nej, en steak. Det er en steak. Den får med. Og det er salt. Den får OK. Nej, good, mener jeg. Han har skrevet salt forkert. Den er enormt stemme. What the man, vi havde lige en kig på. Det er jo ikke engang... Det er ikke noget. Nej, Jeg tror, det skal være cupcakes eller sådan noget. Ej, er det ikke frugter? Eller bær eller sådan noget? Jo, jeg tror, det er fair. For min smag. Nej, hvad tænker jeg failure? Hvad fuck? And my eyes are bleeding. Det er en smiley eller sådan noget. Eller en croissant? Der var en, der glemte den fede for sig. Det kan da godt være, det er en croissant. Det kan være, det er ham, der lavede den, der bakker rundt med den. Der er et skønt nu sagt. Det kunne være sådan en fede på. Ej, Og jeg kom på tredje. Jeg kom på 2 eller hvad? Nej, hvad fanden er Hvordan det? kan den her? Jamen, du kom på fjerde. Jeg skulle stemme dårligt, hvis jeg ikke vandt. Mitu. Nej, tager vi ikke bare en Dobbelt gem bonus. Vi giver også dobbelt gem bonus. Nej, det gør jeg ikke. Nu har jeg 2000 gems. Skal vi ikke bare farvel her? Jo. Vi ses i næste. Ja.